brændhanerød eller kandiseret æblerød? Åh, oh, det ved jeg ikke, Blomst. De er begge to smukke. Sid nu stille lidt, Bellis. Au, den her sweater krasser. Oh, altså, jeg vil bare gerne have den virvel under kontrol på i det mindste et skolefoto. Jeg tror, jeg vælger raketrød. Den står for udholdenheden og modgangen er allerstørst. Au, stop! Hvad skal det til for? Skolefotos er det værste. Ingen ser nogensinde godt ud på dem. Nej, bortset fra, du ved nok hvem. Åh, nej. Er det skolefotodag? Det havde jeg fuldstændig glemt. Når Miguel fotograferer mig, føler jeg, at han virkelig fanger essensen af mit ansigt. Aha. Næste! Whee! Du er ikke Miguel. Nej, han er her ikke mere. Jeg er lige blevet forfremmet fra kantinen. Men. Nå, slap af, Stump. En hver tåbe kan bruge et kamera nu om dagen. Kom, vip dit hoved den her vej. Løft din skulder højt til vejrs og sig, stik mig den sovs. Vip hoved, løft skulder, stik mig den hvad? En uge senere. Hvad er der? Det er løgn. Har du fået et dårligt skolefoto? Giv mig det! Og ikke bare dårligt. Det er nok det værste skolefoto nogensinde! Du må ikke græde. Det er da sjovt. Jeg vil ikke have, det skal være sjovt. Jeg vil have, det skal være nuttet. Bobbel, pyt nu med det. Ja, man kan jo ikke vinde hver gang. Jeg mener, det er det første år, hvor mit faktisk blev helt okay. Jeg har aldrig følt mig så grim før. Bobbel, så er det heller ikke værre. Du kan bare få taget et nyt. Ingen om mig, jeg unger. Jeg er lige blevet fyret. Verdens veje er urensagelige.